kan vi nævne nogle risikofaktorer for de 3 kræfttyper. Du ser, at jeg har skrevet op, og jeg har fremhævet med rødt af de ting, som man kan sige er vigtigst. Og vi har snakket om livmoderkræft og relation til en specifik virusinfektion. Og der har jeg lyst til at trække frem, at der er utrolig mange arter af human papillomvirus. Infektion i livmoderhalsen er sådan set ikke så sjælden, men forskning har vist, at det netop er nogle specifikke, kan man sige, familier i denne virusgruppe, som øger risikoen for kræftudvikling. Og bare som en sidebemærkning kan jeg nævne, at det er familiegruppe, eller man siger human papillomvirus 16, eller 18, eller 31, eller 33, for at illustrere mangfoldet af familier i denne virusgruppe. Så der er altså mange andre virusfamilier, angiveligt 14, 7, 21, hvor man ikke i dag ser nogen relation til risiko for kræftudvikling eller celleforandringer. Og så skriver jeg her også, at virusinfektion bare er medvirkende, som man ser det i dag, men i dag ser man nok en ret tæt relation. Det som er sorgen, når man har en infektion med human papillomvirus, der er problemet, hvis virusangrebet bliver kronisk. I de allerfleste tilfælde, så vil virusinfektion med denne virusgruppe på livmoderhalsen blive bekæmpet af patienten selv, og virusinfektionen vil der forsvinde. Men hos nogle kvinder, der vil den som sagt persistere, og har man en persisterende infektion med et human papillomvirus af de 4 typer, jeg nævnte, så er der en vis risiko for, at det vil medføre celleforandringer, fordi virusinfektionen forstyrrer selve celledelingen i dette område. Hvis du ser på næste kolonne om livmoderkræft, så er det vigtigt at huske, at man mener, at vedvarende påvirkning af endometriet kan øge risikoen for celleforandringer via en periode med hyperplasi i dette endometriet. Men igen kan man se forstadier, men disse forstadier vil kunne indikere, at der er risiko for kræftudvikling. I ser ellers andre risikofaktorer beskrevet nedenfor, og der vil man med de fleste kunne se, at det er situationer, hvor der er en øget østrogenstimuli til netop endometriet. Ved den lange fertile periode, så har man en lang periode, hvor østrogen er en del af påvirkning via menstruationscyklus. Og lidt sådan flåsete sagt, så kan man sige, at menstruationscykli over så lang tid er egentlig ikke kvinden skabt for, i forhold til det, som jeg vanligvis kalder huleboerkvinden. Hun var gravid eller ammende til enhver tid omtrent. Ovariekræft, der har jeg fremhævet det genetiske, selvom det jo ikke er den hyppigste årsag, men fordi det er specifikt og lidt specielt, at nogle familier desværre har genforandringer på flere gener, som tilsammen øger risikoen for udvikling af ovariekræft. Nogle af disse familiemedlemmer, til og med de unge kvinder i familien, anbefales enten vældig tæt opfølgning eller faktisk fjernelse af ovarierne tidligt i livet. Ellers så mener man en risikofaktor ved cancer ovaria netop mange ovulationer, mange frigørelser af æg fra æggestokkene, og igen, det er kun tilfælde, hvis man ikke er gravid eller ammende det meste af sit liv.
Vi går videre på det med hyppighed for de 3 cancertyper, og når jeg for livmoderhalskræft skriver cirka 300, så kan du godt tilføje, at det er nok lidt mindre per i dag. Det har nemlig heldigvis en faldende incidens, og man har jo en formening om, at dette vil falde yderligere, når disse vaccinerede unge piger kommer i risikoalder. For selve livmoderkræften, der ser du, at der er et større antal per år, som får diagnosen, og der er til og med en stigende incidens. Og her har vi det hos godt voksne damer. Der er den hyppigste tidspunkt for udvikling af denne kræft. Og så har vi kræft i ovarierne, som har cirka denne hyppighed, og man ser det ofte hos kvinder over 40, men desværre har vi ikke helt få tilfælde med faktisk kvinder under 40, som rammes af denne sygdom, som er vældig stum for symptomer langt hen ad vejen.